En søndag morgen i starten af februar, så faldt jeg lige pludselig om. Og det kunne lige så godt være sket her på en tilfældig villavej. Det kunne også være sket her. Eller her. Heldigvis er Mads kommet cyklerne forbi. Mads, det er min engel. Det var ham, der reddede mig. Det var ham, der valgte at give mig førstehjælp. Vi skal alle sammen turde gribe ind. Vi skal turde være modige. Og vide, at vi alle sammen kan være med til at gøre en forskel. Førstehjælp er en vigtig ting at kunne. Takket være Mads, så står jeg her i dag.